Tak for det, og godmorgen. Hvert år i januar måned, der mødes jeg sammen med en lille kreds af nørder i noget, der hedder Forum for Europæisk Kirkekundskab. Det har vi gået i mange år, og cirka hvert andet år udgiver vi en bog, som der ikke er nogen, der læser. Men på årets møde, der gav en af deltagerne, Eberhard Hartsmeier, som er tidligere rektor på Præstehøjskolen, han gav mig en lille bog, som hedder Et år med Luther. Og den bog består i, at der til hver dag er et lille skriftsted, og så udlægger Luther teksten. Og jeg er blevet så utrolig glad for den bog, at den ligger i min taske, og hver eneste morgen, jeg flytter meget rundt med Jylland, hvor jeg bor, og København, hvor jeg arbejder, og alle mulige andre steder, og hver morgen, der griber jeg fat i min bog, og læser det her lille skriftsted, og jeg tænkte, at i dag, der vil jeg da dele det med jer, hvad der står her til den 21. maj. Så jeg indleder lige med det, og skriftstedet fra Matthæus evangeliet, det lyder: Himmeriget ligner en surdej, som en kvinde tog og kom i tre mål hvedemel, til det hele var gennemsyret. Og så udlægger Luther teksten her. Kristus vil med denne lignelse opmuntre os og tilkendegive, at evangeliet er en ny surdej. Når den engang er blandet i menneskeslægten, det vil sige dejen, er den virksom til verdens ende og gennemtrænger alle dem, der skal frelses, og kommer til alle, som er værdige på trods af hele helvedes centralmagt. Således er det umuligt at skille surdejen fra dejen, når de to engang er blandet sammen, i det dejens natur har forandret sig. På samme måde er det også umuligt, at kristne rives fra Kristus, i det Kristus er inkorporeret i den som en surdej, så det er ét legeme, én masse, én kage, ét brød osv. Derfor er det forgæves, når djævlen forfølger kirken og søger at jage den ud af verden. Det er lige så umuligt, som hvis han ville skille Kristus fra de troende eller skille surdejen fra en dej. Er det ikke en dejlig måde at indlede i dag på? Så jeg kan anbefale bogen, hvis nogen skulle have lyst. Men nu er vi så nået til anden dagen her på Matchpoint. Jeg synes, det var en meget spændende og inspirerende dag i går, og i aftes var det jo en stor, stor oplevelse med hele det store program i Musikhuset. Og vi ved jo, at Luther sagde, at næst efter ordet, der var musikken det fineste. I dag, der vil det være mest til hovedet, og det giver jo rigtig god mening, fordi Luthers teser også i dag giver rum og stof til eftertanke i det samfund, vi lever i nu. I et samfund som det danske, der er det jo ret naturligt, at vi leder efter de årstal, som kan give os en krog for at forstå, hvem det egentlig er, vi er i dag. Og sådan en begivenhed og sådan et årstal, det var jo opslaget af Luthers 95 teser, selvom han faktisk i begyndelsen jo selv mente, at det bare ville føre til en intern kirkelig diskussion i den katolske kirke. Men det gik jo anderledes, som vi ved, reformationen blev skældsættende. Vi fik en enhedsstat blandt andet, som jo overtog kirkens gods og infrastruktur, og det var under vores egen reformationskonge, Christian den 3. her i Danmark. Vi fik også en skole, hvor alle skulle oplæres til selv at kunne læse i Bibelen. Og et tredje element, man kan nævne, er jo, at vi i 1646 fik kirkebøgerne, som blev en forudsætning for vores dages CPR-register, som vi jo fik i 1969. Men måske allervigtigst, det samfund, som vi kender i dag, bygger jo i hvert fald på elementer af den socialetik, som har tydelige lutherske rødder. Og så kan man selvfølgelig allerede høre både ateisterne herunder Frederik Stjernfeldt indvende, men det var vel ikke luthersk fortjeneste alt sammen. Og nej, det var det selvfølgelig ikke direkte. Idéer overlever naturligvis ikke en til en over 500 år. Og jeg vil altså til stadighed også fastholde, at Luther var først og fremmest teolog. I dag har vi ofte og vedvarende en heftig debat om, hvad der egentlig skete med kirken undervejs. Nogle siger jo, at folkekirken i Danmark er usynlig, og andre hævder helt modsat, at den er alt for synlig i en sekulær verden, som den vi lever i nu. Men
Men der er i hvert fald én ting, der står fast, uanset fra hvilket verdenshjørne man kigger ind på vores folkekirke. Det er, at dagens evangelisk-lutherske folkekirke er en del af samfundet. Folkekirken er i samfundet, men samfundet præger jo også vores folkekirke, nænsomt, men vedholdende, så den fortsat er en levende kirke. Den svenske sociolog Hans Zetterberg, han sagde på et tidspunkt om kirken og troens betydning, meget kort og egentlig meget klart, og jeg citerer: "Det er ikke sandsynligt, at velfærdsstaten ville trives i civilisationer, hvor næstekærlighed og velgørenhed ikke havde været præget og prædiket i generationer." Citat slut. Men alligevel er der måske lidt at tænke over, også i dag. For nok var det jo en Luthers grundtanke, at vi hver især er ansvarlige over for Gud og over for næsten. Og nok kan vi spore en del af velfærdssamfundets rødder tilbage til den ansvarlighed. Men er der en risiko for, at vi ved at miste det personlige ansvar? At vi går fra et velfærdssamfund båret af folket til en velfærdsstat styret af institutionerne? Hvad er det, der sker i den langsomme transformation, der er sket fra Luthers lægning vægt på den personlige pligt i forhold til næstekærligheden, til en kollektiv afløftelse af ansvaret? Kan det gå for vidt? Er buen blevet spændt for hårdt? Er der brug for at finde en ny balance? Det er mildest talt store og vanskelige spørgsmål. Men der ligger heldigvis en tradition, vi har haft siden på reformationen, for at vi tør stille spørgsmålene, og vi tør reflektere over dem sammen. Vi har til stadighed brug for at trække på den viden og de fortolkninger af Luthers tanker, som vi møder på en konference som Matchpoint her. Det er et sted, og det tror jeg er noget helt særligt, hvor forskere, befolkning, kongehus, politikere, alle kan forsamles og diskutere tingene på tværs. Det er vidensbredning i ordets bedste betydning. Det er diskussion og samtale i ordens bedste betydning. Og det er det, der kan gøre os alle sammen klogere. En ting er i hvert fald sikkert. Når året er gået, så er der ingen i dette land, som har øjne eller øre, som kan undgå at have opdaget, at der på et tidspunkt fandtes en mand, som hed Martin Luther. Selv i Danmarks Radio, der på et tidspunkt havde et meget fint skilt, hvor der stod, at i år fejrer vi 500 år for Martin Luther King, der tror jeg, at det er ved at gå op for, at det var en anden mand. En vild mand. En inspirerende reformator, som stadig kan give stof til eftertanke. God fornøjelse i dag. Tak for ordet.